sammen, mit navn er Laurits. I dag skal jeg spille, eller I kan i hvert fald godt se, at jeg er udenfor, fordi jeg skal spille fodbold med min ven Elias. Ham går til håndbold med. Og hvad er det, vi skal lave i dag, Elias? Ja, vi skal lave røvsparkskonkurrence. Kan du fortælle reglerne? Nej. Jo, godt. Jeg kan dem ikke. Jeg kan ikke reglerne. Reglerne på røvspark, det er faktisk, at man skal skyde straffe. Ja, men og så taberen på straffe. Nej! Jo, det er bare røvspark. Nej, det er ikke bare røvspark. Reglerne i røvspark, det er, at man skal skyde straffe. Og så taberen skal have røvspark. Ja, Laurits. Så, hvem starter med på mål? Det kan du. Okay. Så jeg sætter lige kameraet her. Okay. Og så begynder vi bare. Jeg kan godt finde ud af det. Sådan der. Så Elias, vi har 5 spark der. Og så Elias der med at skyde. Og så visker vi til kameraet, hvor vi skyder hen. Ja. Så, du begynder bare. Jeg sparker. Jeg sparker. Jeg har scoret så. Jeg har scoret. Jeg havde læst den faktisk. Jeg var ikke højt nok. Jeg skyder samme sted som Elias. Elias, er du klar? Nej. Åh ja. Og jeg tager den selvfølgelig. Eller kan han tage den? Ingen, du ved ikke, hvor jeg skyder. Ja! Og det var ikke helt samme sted, som jeg sagde. Nu står der 1-1, folkens. Og vi har 4 skud tilbage. Og vi skyder 5 hver. Og hvis vi alle får 5 eller 4 eller så videre, så er det så omskyd. Og så videre, Så ja. Så vi får det samme resultat. Ja. Hvor vil du man skyde? Ej, det er seriøst ikke. Jeg skyder bare herfra. Ej! Nej! Ja! Nej! Det ser jeg ikke, Jo, du brænder. Jeg ramte ikke bolden. Jo, du gjorde. Her rammer man bare skævt. Skævfodet skyder dig. Jeg skyder højere side, for jeg... Nej! Jeg skyder højere. Hvad er det? Han skyder selvfølgelig til højre. Hvis han skyder til højre, så... Altså for jer, så det like. Han sagde. Ja, hvis han skyder til højre for jer, så like. Hvis han skyder til venstre, så dislike. Altså, det er til højre for dem. Nej, hvis Nå, så får det bare dislikes. Hvis at du skyder... Det er ligegyldigt, Tre. Du skyder til min tre. Må jeg lige sige det til kameraet? Nej. Jo. Ja! Stolpe ind er altid sikker. Jeg sagde det. Højre side for jer, mand. Nu skal de like. Nu skal de like. Video. Lige nu. Pause videoen. Gå ned og like. Og subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad, og så kan det være, at jeg får Elias med igen en anden gang. Måske på stadion. Næste gang. Er du på skolen? Nej, hvorfor kan den? Jeg bor ikke engang 1 kilometer på skolen. Kan du ikke? Nej. Nå, den der nede, ja. Jeg skal der. Du ved ikke, hvor jeg skruer. Nej! Hey, det var ikke det, hvor du sagde. Hvad så? Du gjorde sådan her. Det skal jeg skal sådan noget. Folkens, jeg snød ham. Jeg snød også jer. Men det beretter jeg ikke til at dislike, okay? Du har kan du falde? Jeg fører. Nej, du gør ikke. Jeg fører med. Nej, vi står lige, hvis der er skoen nu. Du skal da sige noget til kæmperet. Når jeg har scoret. Du skal da sige noget til kæmperet. Når jeg har scoret, eller har skudt, så har vi begge to skud tilbage. Gå tilbage. Elias, du skal bare tilbage.
Jeg kan godt se dig. Elias, stop! Nej, gå væk! Jeg skyder højere op af fjern. Lave et tokær for os, gør det rainbow flip. Det var jeg derude. Og det er nytårsaften i morgen. Ja. Folkens. Så husk at fylde en masse krudt af. Det kommer jeg lige til. Nej, det er farligt. Og hvad så? Det var ikke helt oppe, men det er fint. Vi begge har to skud tilbage, og jeg fører med en. Så nu skal du skal brænde to nu, og jeg skal score en. Ja. Eller to. Nej! Jeg har misset, så derfor skal jeg misse to nu, og så skal jeg score. Ja. Nej, jeg har faktisk nu. Elias, han skal have røvspark lige nu. Jeg skal, prøv lige. Fordi han misset. Jeg skal have røvspark. Det gør fucking naller. Er du klar? Jeg, nej. Jeg er så drøg til at skyde. Nej. Jeg måler, altså, I skal ikke forvente, at jeg rammer. For jeg er målmand. Fuck. Du starter på mål. Nej. Jeg beslutter mig for, at jeg vandt den her mål. Hit the fucking snow. Elias gider ikke mere, han tager brunden, så vi ses i en ny video. Hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne like den og subscribe, og så vil det kan det være, at jeg kommer med igen i en ny det video. Det gør han faktisk, for vi skal optage en lige om lidt. Så husk at like og subscribe. Vi ses. Okay.